I dag der har vi fundet lidt forskellige cykelstrømper frem. Man kan sige, hele ideen i at køre med cykelstrømper i forhold til bare at bruge sine almindelige strømper, det er jo, at der er en rigtig god pasform. Først og fremmest i cykelstrømperne, de sidder rigtig tæt til, så de ikke sidder og glider rundt ned i cykelskoen. Selvfølgelig for at undgå, at det er bare ubehageligt, men også for at undgå, at man får vabler, når man ude at køre. Strømperne er der jo selvfølgelig til alle forskellige årstider og forskellige temperaturer. Og vi kan prøve at kigge på et lille udvalg, vi har taget frem her. Først så har vi en Shimano-strømpe her. Det er med lang skaft. Den er super elastisk, så den sidder fuldstændig tæt til foden. Og så har den sådan nogle gode flexzoner indbygget, ikke også, så den sidder rigtig lækkert stramt hen over bristen og holder altså fasongen fuldstændig fantastisk. Det er en strømpe, der er lavet til sommermånederne. Selvom det er en lang strømpe, det er jo inden for tiden med det høje skaft her, så er den faktisk komfortzone fra 15 til 38 grader, så kunne så rigeligt dække den danske sommer i. Skal vi gå tage den videre, så har jeg en strømpe fra Specialized. Det er til gengæld en strømpe, der er super fed i de lidt køligere dage, de lidt køligere måneder. Det er en strømpe med merinoul i, så helt sikkert en forårs- og efterår, så også en vinterstrømpe. Merinoulen er jo rigtig lækker i forhold til at være temperaturregulerende og til at holde fødderne varme og tørre. Så har vi også en lille kortstrøm fra Rogelli. Det er til gengæld en strøm, der er super fin til de rigtig varme dage eller til spinning. Den er med Coolmax i, så virkelig, virkelig temperaturregulerende og svedtransporterende. Fed strøm på de helt varme dage og inde i spinningcenteret også. Den kan holde fødderne kølige og tørre. Tag den videre igen. Grip Grab. Igen en rigtig, rigtig fleksibel strømpe og også med Coolmax poly, så den er super fed i forhold til at køle fødderne, så man undgår de her svedige varmefødder nede i cykelskoen. Så den gjort rigtig godt forstærket flere steder. Giver en god støtte og sidder super, super tæt til foden. Og så den så med det her mellemlange skaft, hvis man er lidt mere til. Fed strømpe. Vil du se lidt større udvalg af strømper, så kig ind på vores hjemmeside. Der er en hel masse forskellige til alle de forskellige årstider og temperaturer.